Velkommen tilbage. God tirsdag eftermiddag om aften. Velkommen til Morgen TV's Toreskole. Lad os prøve forfra igen. Jeg har optaget 5 videoer i dag, men det blev mere til. Jeg begynder at gå igennem alle de der ting, jeg gerne vil læse. Men det er sådan, jeg endte med, jeg godt kunne have lyst til at læse i det gamle hebraiske bibel. Som vi kalder Gamle Testamente i kristendom og Toren. Det er sådan, jeg kom, fordi jeg begyndte at læse som Israel og Dødehavsruller og Mosebøgerne og sådan nogle ting. Så har brug, fordi jeg har ikke nogen bibel i mit hus. Jeg har ikke nogen Gamle Testament. Jeg har ikke noget. Jeg havde på et tidspunkt det her smidt min bøger ud, fordi jeg skulle flytte. Så søgte jeg på nettet, hvor jeg kunne købe på det danske bibelselskab. Jeg skulle købe en ny bibel. Med gamle tidsmænden. Nej, hvor man kunne købe sådan en Tora hen. Men Toren er jo det, som vi kalder de 5 mosebøger. Og så fandt jeg det danske bibelselskab, som har sådan en online bibel. Og så begyndte jeg at læse det. Så det er jo sådan set sådan, at så jeg kom til det. Og før det, jeg skulle til at læse om nazister, og lavede flere hundrede Wikipedia-dokumenter, skulle til at læse om nazister, og udryddelseslejre, og koncentrationslejre, om Nazipartiet og Hitler og alle mulige ting. Så kom jeg ind på Holocaust og Israel og jøderne. Og jødeudryddelsen og de jødiske ghettoer rundt omkring. Og så begyndte jeg og Israel, fordi jeg har været kristen fanatiker. Altså jeg er ikke jøde, og jeg er heller ikke kristen. Jeg ønsker heller ikke at blive sådan en kristen fanatiker igen. Men det var jeg som teenager. Så jeg har jo læst det gamle testamente som 15-16 år. Dengang for mig, Israel var jo noget helt specielt for mig. Det var jo et helligt land. For mig var Israel et helligt land. Det var der, ham der Jesus kom fra. Og jøderne var et helligt folk og sådan nogle ting. Og Jerusalem var en hellig by. Som sagt, jeg har jo været i Jerusalem, men det var ikke sådan en pilgrimsrejse. Jeg har været i Jerusalem, da jeg var 23 år gammel og sådan noget. Var jeg en uge i Jerusalem på sådan en kikset ferie. Som jeg har fortalt dig om, jeg købte sådan en af 4 ugers charterbillet. Jeg troede, det var med hotel. Men det var så med kun en overnatning. Jeg havde ikke penge nok. Og så måtte jeg tage bussen til Jerusalem. Og overnat en nat på det der arabiske vandrehjem. Og så drak jeg fuld 2-3 gange, og så blev jeg smidt ud. Det har jeg fortalt, så blev jeg smidt ud af det der vandrehjem, og så måtte jeg finde et andet hotel, hvor de andre danske turister boede. Nede ved Damaskus Gate, de gamle bygden tæt på der. Så blev jeg smidt ud der også, fordi jeg også var fuld. Sådan nogle rapper, de er nok ikke glade for fulde mentorer. Så er der så siddet og fuldt. Jeg så sagt noget åndssvagt noget. Det var jo et arabisk hotel, som lå på Vestbredden. Jeg er sikkert kom til at sige noget, som de ikke kunne lide. Mens jeg var fuld og sådan noget, så var det lige pludselig, så var det ikke plads til mig på hotellet. Så skulle jeg ud der også, og så endte jeg på sådan et pilgrimshotel nede i den gamle bydel i Jerusalem. Indtil jeg brugte min sidste penge til at ombooke min charterflybillet via sådan en rejseguide på det der danske hotel, det hvor danskerne bor. Var der en rejseguide, så fik jeg ombooket min flybillet. Og så gemte jeg lige penge til busbillet. Jeg ved ikke om jeg betalte, jeg skulle også betale for at komme med. Der var også nogle andre, der skulle hjem. Altså andre turister, der skulle hjem, så tror jeg betalte et eller andet beløb der, 100 kroner eller sådan noget.
Så kom med den bus, så kom jeg altså til Danmark. Så jeg har været der. Jeg har været i Israel. Jeg har været i Israel, jeg har været i Jerusalem. Og været rundt der. Som sagt var det sådan en total kikset tur. Jeg var fuld 2-3 gange og sådan noget. Jeg havde ikke penge, men nok. Det var heller ikke nogen, det var ikke sådan en pilgrimsrejse, det var bare en rejse til Israel. Men jeg var meget pro-Israel dengang, fordi jeg har været kristenfanatik og sådan noget. Det er jeg ikke på den her måde nu. Jeg synes ikke, det er godt. Der er en krig nede i Israel nu i Gaza, synes jeg ikke, det er godt det, som den israelske regering gør nu og dræber så mange mennesker. De har snart dræbt 30.000 mennesker. De har snart dræbt 15.000 børn, og det er selvfølgelig ikke godt. Så det støtter jeg selvfølgelig ikke. Støtter selvfølgelig ikke, man dræber så mange mennesker og børn og sådan. Men jeg bliver nødt til at tage en pause. Fordi det sidste, jeg læste, det var ikke særlig rart, fordi den der Gud i Gamle Testament, der er sådan en hård mand. Det er en hård fyr. De skal dø, altså de skal straffes og dø og alt muligt på alle mulige måder. Så, og mit liv er ikke særlig rart. Mit liv er ikke særlig rart. Jeg har forskellige problemer. Min økonomi er ødelagt. Jeg føler mig småsyg. Så jeg bliver nødt til at læse noget, som er rart at læse. Og derfor bliver jeg nødt til at stoppe og læse om alle de der nazister og sådan. Men nu er jeg ikke i gang med at gå ind og forklare alt det der, men det er sådan, jeg kom ind på at læse alle de der ting, jeg er ved at læse ned. Nej, jeg er ved at skrive ned. Det er sådan en læseliste, som står i den rækkefølge, som står her. Så jeg vil ikke begynde at bladre igennem det hele nu. Jeg har dem skrevet ned, men det er bare så, de står blandet på de andre papirer. De ligger der blandet. Jeg har en masse. Jeg har 8 sider op og ned. Jeg har 8 sider her. Men det her, det står bare ikke i den rækkefølge. Det er en rækkefølge, nogen jeg selv har taget ud. Jeg har udvalgt. Som de står i blandet rækkefølge. Som nu, jeg har fundet. Så det gør det så mere besværligt for mig, fordi så skal jeg finde den der, så skal jeg finde den på min oprindelige liste her. De står sådan dobbelt. Jeg får ikke på for mange papir, fordi jeg har 100 papir. Jeg har alt muligt andet. Der ligger også nogle nede under. Jeg har over 100 af de her. Se, hvor mange der er der. Der er endnu mere nede under. De ligger under her. Og så har jeg over 100. Så men nogen står der ikke, nogen står der ikke af de der crusades. Men det står det der, det er sådan jeg kom ind på, så klart så vil jeg selvfølgelig gerne læse det gamle testament, og jeg skal læse så meget om Israel. Og Israels historie, jeg skal også læse om hebraiske bibel, og bibelsk hebraisk, tiberiansk hebraisk, judaismen, alt muligt. Der er den der Jerusalem, historie om Jerusalem, jeg har deroppe et eller andet sted. Alt det der side op, der står Vestbredden her, det døde hav også med, det er sådan noget, jeg har valgt ud. Alt det her, mange her, så de her, det er sådan nogle, jeg har valgt ud, som jeg rigtig gerne vil læse. Der står Klippemoskeen her, Al-Aqsa, men der er også alt muligt andet også. Står des andet tempel, står lige pludselig hernede. Yemenitiske jøder, der er kun én jøde tilbage i Yemen. Én jøde eller nul. Så alt det der, alle mange de ting, jeg gerne vil læse. Om Talmud skal jeg også læse. Hittiterne. Så, altså, jeg kan ikke alle de her 200-300, jeg kan ikke have det åbent her. Så derfor så har jeg åbnet de der, men der er så kommet flere og flere med.
hebraiske bibel, den står altså også her, kan jeg så huske, så jeg skrev den to gange. Moselovene, Jakob, Isak, Abraham, det er de tre patriarker. Det er det, vi er ved at læse nu. Book of Leviticus, som jeg ikke har læst endnu, skal også læse den. Det er det, vi læser nu, 3. Mosebog. Book of Numbers. Joshua Bone, Tempelbjerget, så det står, at alt det her står totalt blandet. Det gamle Jerusalem, Salomons stald. Om sabbat, bibel, så alle mulige ting og sager. Så de er står med noget op det der. Korstroner har jeg ikke skrevet ned. Men altså, nu skal den her bygning igen blive ligesom den anden. Så med det forbindelse med det her, alt det her, at jeg gerne vil læse Toren og det der, så jeg vil skrive det her. Jeg vil lave en, der hedder Læseliste Israel, og så vil jeg skrive alt det ned i den rækkefølge, står her. Fordi så har jeg også mulighed for at lukke ned, fordi jeg kan også godt lide at spille, kan jeg gerne spille Farming Simulator, eller jeg vil prøve at køre lidt truck simulator, så kan jeg så ikke gøre, mens der er 100. Så kan jeg den læse. Læseliste. Læseliste Israel. Det er så 6. 2. 24. Så jeg laver sådan en læseliste her. Fordi jeg kan ikke blive ved med at have 100. Så jeg kan lægge den der. Den her så 1LL. 1LL. Jeg kan så også skrive herop, den hedder LL. Fordi hvis papirerne falder fra hinanden af, hvis jeg taber dem, så bliver blandet sammen, så jeg kan finde dem igen. Fordi jeg har altså 200 papirer, som hedder 1LL og 1. Eller 1LL. Så vil jeg skrive ned her i rækkefølge. Og det tager altså flere timer at gøre. Så tager flere timer, så giver det så ikke noget. Gør det, når oplader kameraet. Så vil jeg skrive alle de der ned. Så vil jeg lægge mig og læse. Altså, jeg læser ikke det her for at gøre krig med Toren. Eller sidder og nedgør. Nedgør, hvad der står, som sagt. Jeg har jo læst det før, dengang jeg var teenager. Det er godt, at der står sådan nogle ting. Nej, jeg har læst det før, og da jeg var teenager. Så jeg kan godt huske det sådan lidt, men altså, det er klart, det står ikke lynende klart for mig, når jeg læste det 40 år siden og sådan noget. Så jeg skriver alle de ned her, også den anden, jeg har en dobbelt. Nej, jeg har den anden der med min russiske kampvogn, det her nede med Camille. Den der med, det skal også læse, det er snart 2-årsdagen for den russiske invasion af Ukraine den 24. februar. Så skal jeg læse denne også. Det er Louvre, det er museum i Paris. Det er Camille. Så jeg kan også bruge dem dernede. Og cruise ship vil jeg gerne læse om. Det følger jeg på Twitter. Så om cruise ship, det er sådan noget, jeg læser for at hygge sådan kæmpe krydstogtskib.
Jeg følger på Twitter. Jo, der kan være 10.000 mennesker på de der kusters enorme, kæmpe, kæmpe skib. Så det var spændende at komme på sådan et kamel, har jeg læst, spørger, om du er meget sund, tror jeg at læse igen, og det er sådan en dromedar. Kamel har to pukler, og dromedar har sådan en, jeg tror en kamel, der skal du se, der sidder man bedre der. Man kan sidde i midten, den har sådan et naturligt sæde. Jeg ved ikke, om alle kameler har sådan to pukler, men du kan se, der er jo nærmest